Prøv lige at lægge mærke til, hvor stille og roligt hesten står her. Det er Frej Pugwiler, der er lige ved at orientere sig lidt om, hvordan dappebanen den er. Og bagved der kommer far og mor, Ole Buk Jensen på cyklen, og Anne med jakken over armen. Hej! Og så har vi Thomas Kærsie, som er Ole Buks grooms, og Jan Jensen, som er Anne Vitters grooms. Så er vi i gang med derbyen, og den første kusk er Frej Buk Vitter, eller også Vitter Buk, det kan jeg ikke huske. Og det er en bane på 1000 meter, nu har han lige lidt problemer dernede, og han gør det jo heller ikke nemt for sig selv, han kører med tandem. Og det er jo nogen, der siger, at det er ligesom at skubbe en halvdød regnorm, og det er ikke det halvløgn. En derbybane, den må ikke være mere end 1000 meter. Jeg ved ikke lige, hvor lang den her er. Og så består den af 15 forhindringer, porte, hvor der er nogen anden med porte. Her tror jeg kun, der er 14. Og nu er han så færdig med første del af det, vi kalder forhindringsbanen. Og så kører han ind i en maratonbane, en maratonforhindring, som er fuldstændig magen til den, som elitekusten skal køre. Bortset fra, at han nok godt må nøjes med nogle enkelte porte. Nu skal jeg lige følge med her. Jeg tror, han tager alle portene, men han kører også i svær derby. Så der er simpelthen 5 porte, han skal igennem. Og den her, den tæller. Der tæller tiden. Nu synes jeg ikke, den er gået i gang, men det gør den ellers selv. Ja, så kører han igennem E, så har han alle 5 porte. Og så fortsætter han i i portene. Og der er en port dernæst, port 6, kunne jeg se, og han kommer også herop i nærheden. Og jeg vil jo sige, at en tandem, det er simpelthen den sværeste form for konkurrencekørsel, man kan. Port 9. Ingen bold, han plejer at være rigtig god til det. Der kommer hans mor og lillebror løbende her. Og så ind i den næste forhindring her, vikingeskibene. Han kørte i går, eller også var det torsdag, det var vist torsdag, en rigtig god dressur, synes jeg. Nogle gange har den været sådan lidt, jeg plejer at kalde det lidt knejtet, sådan lidt, lidt vildt, så han kom igen. Men der var kommet ro over den, der kom lidt elegance over dressuren, synes jeg. Og igen, så er det altså hammersvært. De skal køre banen 2 gange. Der er 2 kuske med i den her. Og 57 sekunder og 1500 del her. Og så på 13. På 14. Og så igen mål. Og senere skal vi nok ligge. Se, der er faktisk kommet rigtig mange mennesker allerede. Første omgang her for Frej. Og så har vi næste kusk i derby, Sille Bendorf. Datter af Henriette Bendorf. Og køre med en miniatyr knapstopper, hvis I ellers kan høre, hvad jeg siger for højtalerne. Der er allerede kommet rigtig mange mennesker her på Torterlyst. And the
Det er sådan, at kører hun ind i forhindringen nu. Det er jo sådan, at hvis man kører derby-klasser, det kan man gøre med miniature og små sjællandsponier, også som voksen. Og så behøver man ikke til de nationale stævner at have grooms på, hvis man synes, at, at det er for voldsomt for sin lille miniaturehest eller lille shetlandspony. Så derfor er det her en disciplin, alle kan være med i. Det er også en god disciplin, hvis det er sådan, at man har en forholdsvis ny hest, som man gerne vil afprøve. Banen er kun 1000 meter lang, eller og under 1000 meter. Og hvis man kører i let eller mildt svær klasse, så kører man banen kun én gang. De to kuske, som vi har her på Dorterløs, de kører to gange, fordi de kører svær bane, eller svær klasse. Og det er sådan, at der bliver taget en tid for hele banen, og samtidig med tæller man også. Og så ind i nummer to forhindring. Der kan godt være tre forhindringer på sådan en derbybane, hvis man ønsker at lave det. Nu er det med de her miniaturer, de forsvinder jo nogle gange i bagved forhindringerne. Vi kan jo se sikkerhedshjelm, og det kræves, at der er sikkerhedshjelm på og sikkerhedsvest. Og tiden, og den stoppede ikke, men det blev 55 eller andet, og det, jeg er helt sikker på, at de har styr på det dernede. Jeg tror, det er en. Sådan, så kom Sille i mål her for første omgang. Og så har vi Frej Bukvarider i gang med anden gennemløb. Og prøv lige at se. Selvom han havde problemer med den der forhindring der, så lykkedes det jo alligevel for ham at komme igennem. Det er godt, man ikke i den overgang. Jeg tror, han bliver en hammerende dygtig kusk, når han kommer op og kører 2-spand, eller 1-spand, eller 4-spand, eller pokker han nu finder på at køre. Der skal altså noget til. Der er jo fire liner, man skal holde styr på. Og man skal ikke rykke i den på samme tid, vil jeg gerne sige. Fordi så kommer man altså ikke omkring hjørnerne. Det der er kunsten her, det er jo, at stanghesten, den hest, der går tættest ved vognen, at den går i forløbernes spor. Og så kræver det ikke mere plads end en enspænder. Og det er jo nogle gange svært, fordi hestene følger jo hinanden, vil gerne følge hinanden. Så det der med, at den skal gå, og så faktisk gå i et spor, der er lidt større, altså rundt i en volde, en cirkel, vil ikke hestefolk nok kalde det. Der skal stanghesten faktisk gå i en cirkel, der er en lille smule større end den, der er foran, for at vognen kommer med rundt.
Så vi får lige frem her i to omgange. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Han er i gang med fænding nummer 2. Og han spilder jo ikke tiden. Han bruger ikke pladsen som en parkeringsplads, det kan man roligt sige. Og som jeg sagde i den første video fra første omgang, at han 12, så et skarpt sving her. Og kom rundt til 13'eren, og kørte han også en eksemplarisk dressur i torsdags. Sådan. Så er vi Sille Bindorf i gang med anden gennemkørsel. Vej op imod det bliver omtalt i højtaleren bag ved mig. Det er maraton, den store maraton, hvor som startede her kl. 9 også, hvor de skal først. Sille så vi jo også sidste år køre. Og at der var tempo lidt andet. Hun er jo også blevet noget år ældre. Fordi jeg ved, at miniature knapstopperen her, den kan. Den er tidligere sølvmedaljevinder ved skårekørsel i England med Henriette Bindorf, Silles mor, som kusk. Ja, der røg lige en bold til det. Det skal du ikke kigge efter. Det kan du få at vide, når du kommer i mål. Sådan er det. Miniatyrknapstopper her. Knapstopperen kommer jo her fra området Knapstrup Hovedgård. Dorthea Lyst er en enkesæde til Knapstrup Hovedgård. Det blev nu aldrig brugt som enkesæde, fordi det hende, der skulle have været enke, hun døde før gårdejeren. Og så flyttede han herover stedet for. Det er det tredje sidste stævne, som Dansk Køreselskab de laver her. Store stævne i hvert fald. Det næste stævne, det er i juli måned, hvor vi skal have Danmarks mesterskab. Og så afvikles efterårsstævne, et landstævne i begyndelsen af september måned, tager os på området. Og næste år, så flytter man over på Ræve, Højen tror jeg det var den helt, og i Mørkhav, et område derovre, som Dansk Køreselskab har lavet en kontrakt om og kan bruge fremover. Ligger kun 3-4 km herfra Kvarterløst. Så nu kommer hun i mål der, og tiden er stoppet ikke lige, skal jeg se her. Og så i mål der. Natalie Helberg fra Sverige i forhandling nummer 1. Så har vi Signe Kruse Johansen på vej mod forhandling nummer 1. Jeg vil ikke lægge alle kurser op på Facebook her fra Martin, mens at de kører. Jeg prøver at tage så mange kuske som overhovedet muligt, og så samle en video, som jeg lægger op på YouTube. I aften eller i nat på et eller andet tidspunkt, hvor man så kan se den. Sin kruse kører jo i
sådan som det desværre foregår helt nede i Ungarn. Og der er en positiv indstilling til nogen, hvis man kunne få lidt hjælp. Så hvis der er nogen, der har lidt penge til løst i lommen, og som vil støtte de unge mennesker i en god og sund sport, god familiesport måske til hjælp, så sig endelig til. Så er vi Jesper Lamborg i forhindring nummer 1. Søn af Katja Lamborg, hans mand Henrik, og kører også i juniorklassen. Dejligt at se de her unge mennesker, der gerne vil med frem her og kører jo også i, det må være juniorklassen, han kører i. De er jo inddelt efter alder og være noget med 2-3 år i hver aldersgruppe. Så ud igennem forhindringen. Og hvad står den på? 73 sekunder og 80 hundrede. Så har vi Signe Huse Johansen i forhindring nummer 3. Som blev sølvmedaljevinder ved EM for juniorer for 2 år siden. Så har vi Katja Lamborg her med fjerspand, kommer fra Stolteri Gershold, medlem af Dansk Fodboldselskab. Katja Lamborg jager jo de 65 år, 0,65 strafpoeng i dressuren, det nåede hun heller ikke i går, eller den anden dag, hun kørte. Pokkers ærgerlig, hun ligger kun altid på en 6-67 strafpoeng, og der er ikke langt derned. Her i ændring nummer 1. Så der ikke er så, at det er ejes forældre, i øvrigt det studeri, som leverer den pony, som Frans Christian, kronprinsepars ældste, fik i dåbsgave af regeringen og Folketinget for år tilbage, det har vi jo mange år siden. Sekunder og 49 hundrede her. Så har vi Jesper Lamborg i forhindring nummer 3. Så spændt i juniorklassen. Det er okay at køre lidt besindigt her. Han har kørt enspænd før. Det værste ved det er, siger hans mor Katja, det er, at han bruger hendes reservehest. Men man må jo ofre sig for børnenes ambitioner. Faktisk kan vi se forhindring 1, 3 og 6, lige hvor jeg står, uden nogle problemer. Sådan, og så igen. Og 82 sekunder og 56 hundrededele, det vil altså sige 1 minut og 22 sekunder. Så har vi første svensker i vandforhindringen her. Annie Freja Hagen. Nej, fra Norge er hun.
Jakob! Kom, kom! Så er vi Line Mortensen på vej i forhindring nummer 4. Og Line vandt dressuren på den dag. Og også ved at være, trods sin unge alder, rimelig erfaren kusk, blev sølvmedaljevinder ved Fjordhesteavnens arrangement på Billedsborg sidste år. Og 61 sekunder og 60 hundrededele, altså lige godt et minut. Så har vi Henriette Bendorf i vandfældet. Forhindring nummer 4. Og tjekker, at man kommer igennem bogstaverne. Og boom, står ned. Jeg har sagt i en video før, hvor jeg var lidt i tvivl om det. Men det koster 5 startpoint hver gang, at man står af vognen. Hvis man bliver nede på jorden, det gør man sandsynligvis ikke have i vandfældningen, så koster det kun 5. Og man skal bare stå på, lige snart man kan igen mål. Og 64 sekunder og 74 hundrede. Så er vi Dennis Bundgaard på vej mod forhindring nummer 4, vandforhindringen. Med to haflinger. Han er nok ikke den mest vellykkede dressur for den dag heroppe. Og jeg ved ikke rigtig, hvad der er galt, for jeg synes faktisk, at han plejer at fungere meget godt. Men også at det fungerer rimeligt her. Det er en forholdsvis nykusk medlem af Sjællandske Sportskuske, som har kommet ind i køresporten for 5-6 år siden, måske lidt mere, hvor både ham og konen kører. Her til her stævne er det kun Dennis, der kører. Men som går ind i det, har også taget noget organisatorisk arbejde og leget med ridehal, som vi her på Sjælland har brugt hele vinteren til indendørs kørestævner. Og 53 sekunder ringe. Så har vi en
Jens Jensen på vej i vandpendlingen. Claus Jensen er jo en af de kuske, som har været med i rigtig mange år, startet med Sjællandsponier. Og en af de kuske, der heller ikke er bange for det sjove at lave. Sidste år, da han havde kostymemaraton, der vandt han faktisk kostymemaraton, klædt ud som en politibetjent med sirener og jeg ved ikke alt muligt udstyr på. Og det er jo det, der er det gode ved køresporten, det er, at voksne mænd, de bliver som drenge igen, og de får lov at komme ud og køre sådan noget her. Sofie Andersen her fra Trekantens Køreselskab. Det er hendes første internationale stævne. Og det er jo sådan, at altid, der sker de første 2-3-4 gange, det tager jeg lige. Ikke forvent, at man skal opnå noget specielt, når man kommer til sådan nogle store arrangementer. Hesten skal være vant til det, man skal selv være vant til det. Og tit er det lige, man kommer ud, hvor der er højtaler, og står publikum, og folk, der filmer og kommenterer og gør sig kloge på alt muligt. Det er ikke ret tit. Så derfor er det vigtigt, at man som førstegangs kurs bare tager det som en oplevelse. Helt stille og roligt. Og nogle gange skal man lære af sin fejl. Det må man bare sætte og gøre her. Så alt, hvad man opnår her, det er godt. Det er fint. Man kan godt se, at hun kommer en del mere hos Niels Hjelte. De har rød og hvid på hunderne, sådan som man skulle gennem. Og 71 sekunder og 40 hunderne. Så er vi i start nummer 68, Mona Henriks fra Norge. En af de kuske, som har prøvet lidt af hvert, men det kan være, at solen den falder lige sådan skinner op på hesten eller et eller andet. Og selv linerne er blå her. Hvordan har så må ikke gå ud?
50 sekunder og 40 mærke. Det er ekvipage nummer 69. Og det er Cecilie Fernstrøm fra Sverige. Til 57 sekunder og 32 hundrede. Og det er Cecilie Kvarstrøm fra Sverige, som I måske hørte Hanne fortælle om her i en sidste forhindring. Så har vi Lise Strauss fra Sverige i forhindring nummer 3. Går det bare? Det er ikke plads nummer 28. Det er forhindring nummer 1. Til 55 sekunder og 54 hundrede. Ekvipage nummer 22. Og Andreas Sjøberg er Sweden. Carstens last obstacle number 7 in the time 54.05. Så Susanne Ankermark har været gennem for indring 4.10. Det gør ikke noget, Line. Så er det lov at være her. Og tiden 50 sekunder og 22 hundrede ind. Og det er Susanne Ankermark i forhandling nummer 6. Anden sidste forhandling. Jeanette Lundstøen fra Norge, hun har været gennem på indring 1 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
Thank you.
47 sekunder og 0,400 ind. Og det er Ole Buchwald, der er inde i feltet nummer 2. Og man kan jo kun se hatten anden, selvom jeg nu holder telefonen så højt op, som jeg kan. Så har vi Anna Rakken her fra Sverige, forhandling nummer 6. Og tiden 45 sekunder og 96 er det. Så har vi Caroline Horst her, ekipage nummer 24. Tiden 47 sekunder 92. Så har vi Ole Buchwald i feltet nummer 6. Hvad står der derhenne? Der står 48 sekunder. Der er 11. 11? 1100 ind. Og så har vi Wenche Johansen i forhandling nummer 6. Og det er med en pony her fra Dorterlyst. Wenche Johansen kommer fra Norge. Og hun er en af de kuskelser to gange. Næste gang så er det med en Frederiksborg-hest. En dansk navn med Frederiksborg-hest. Og tiden blev 54 sekunder og 4300 ind. Så har vi en finsk huskær i 506. Sekunder og 1300 ind. Så er vi Maria Buchwald i forhandling nummer 6. Hun har været her i 20 sekunder faktisk allerede. Hun kører i voksenklasse, men kunne faktisk godt køre i young driver klassen også. Man kan høre, at der er danske fans med her, og tiden 47 sekunder og 2700 ind.
Så har vi Niels Hilde Petersen i fælling nummer 3. Formand for Trekantens Kørselskab og med forholdsvis nye heste. Eller ponyer er det jo. Det er klassen to spalt pony. Men en af de kuske, der har været med i en del år. Og læg mærke til, at han har rød og hvid hud på os, altså de her ører, beskytter. Og til en 60 sekunder og 1700, det er en ganske udmærket tid. Så har vi Nette Holst Hjemming fra Trekantens Kørselskab på vej. Ja, kom så, Annette! Og nu er hun inde i fældningen. Nu er jeg stået op på dommervognen her, så må vi se, om det bliver bedre. Det gør det ikke meget. Og til en 86 sekunder og 9900 det. Og så har vi Annette Holst Hjemming på vej i vandfældningen. Hun har hendes mand Mika stående bagpå. Og 46 sekunder og 90 hundrede det. Og så i vandet, og så skal vi faktisk op ad en bank her. Og der strækker det sig fint frem, der her strækker sig ned. Det er rigtig sundt, at de gør det efter sådan en vending, hvor der er været lidt gang i musklerne. Så er det Christoph Weile fra Tyskland. Ham, der var vært for verdensmesterskaberne for pony sidste år, har en stor vinduesfabrik og et kæmpestort stævneområde. Så har vi Lise Halkær fra Trekantens Kørselskab på vej ind i fældning 4, vandfældningen.
53 og 68. Det er han, Johanne Karlberg fra Sverige. Det andet af to fjerspand, der er med her ved det internationale stævne her på Fjordfjellet. Sådan. 81 sekunder og 96 hundrede. Og Lars Bang Nefart, Slesvigs Kystselskab, kan hjælpe det ene med her. Nummer 1. Og Kurt Vindt har lige kørt sin første frihedsring i 63.45. Kurt Vindt Danmark, first obstacle in 63.45. Og så har Hans Henrik Nielsen kørt frihedsring 4 i 46.19. Obstacle number 4 in 46.19. Og så er Lars Dahl lige kørt ind i sin sidste frihedsring i nummer 7. Og Hans Henrik Goldknik kørte ind i forhindring 5. Og det er Hans Henrik Nielsen her i forhindring nummer 6. Som I kan høre, så går publikum vildt op i det her. Amen altså. Amen, det er flot. Det er flot. Ja, for sådan. Og 50 sekunder og 79 hundrede. Ibe Ottesen i forhandling nummer 1. Og kører faktisk med dansk avlede Oldenborg heste. Men så vidt jeg husker, så er de kort i Tyskland, eller et eller andet fælderne kort i Tyskland, så vidt jeg husker. Tysk Oldenborg. Og så har de været via Erik von Greisen og til Giversen, altså landet i Sverige. Og så har Kurt Fitt været hjemstrækning 2.677. Så har vi Kurt Fint i fændning nummer 6. Han har sin svigersøn Kasper stående bag os.
Og så er Tommy Årvig fra Sverige på vej ind i forhindring nummer 7, som er den sidste. Så er 50 sekunder 2200. Og det er Ulf Jensen i bane nummer 6. Danmarks mester i gennem rigtig mange år. Først med togspand i 2 gange, tror jeg det var. Og så med fjerspand i over 20 år. Og så har han været Danmarks mester med tospand igen her, efter han holdt op med at køre fjerspand, og det var et officielt Danmarks mesterskab. Ja! Og tiden 50 sekunder og 62 hundrede. Det er Ottensen her, der kører med dansk heste. Dansk afløb heste. Og på familien Søby op i Nordjylland, tror jeg det er. Og Ole Bogensen kørte ud af forhindring 7 i tiden 62-58. Ole Bogensen, Danmark, op til kongen og forstøvende med sagt 62-56. Og tiden 51 sekunder og 35 hundrede. Og så er vi lige et spændt pony. Emma Gustafsson fra Sverige. Og en rigtig god tid, 45 sekunder og 79 hundrede. Og Peter Kuks i pandemiet, han har været den i 20 sekunder allerede. Og 52 sekunder, 600. Der er vi Eva Elender her i bane nummer 6. Og så mistede hun en skarven, og det er fint nok at køre ud, det må man gerne. Hun må bare ikke fortsætte, og så når hun kommer udenfor forhindringen, så har hun groomes ned. Hvis hun havde sendt groomes ned ind i forhindringen, var det kostet 5 startpoint oveni. Det er en rigtig god idé. Og så har vi Peter Kuks i forhindring nummer 6.
vikingeforhindringen. Kører med en holstenerhest, i øvrigt ejet af Erik Palm Geisen, blandt venner kaldet Mads. Jeg kan se, så er en Amanda Justesen stående bagpå, eller siddende bagpå, alle lige for øjeblikket. Og tiden var 48.65, altså 48.65. Godt. Passe nummer 9 fra Norge. Så er det Hanne V. Petersen, der kommer ind her. Og tiden er jo 61.18, ja. Og det er Camilla Lidt fra Sverige. Det er nummer 1. Forsigtig, hun har en ny hest. Hun har Nette Christensen bagpå.
fordi der er hammer og net, så. Og så er vi Camilla Lind fra Sverige her. Og 51-44, så vil vi vinke Johansen fra Norge i forhandling nummer 1. Hun lå på førstepladsen efter Dazuren i går. Her er vi Linde Vigren fra Sverige. I forhandling nummer 6. Til 45-97. Mie Mosegaard Nielsen i forhandling nummer 6. Mie er jo sikkert selvtilliden i orden. Kommer lige hjem fra et internationalt stævne, hvor hun vandt forhandlingskørselen. Op imod de allerbedste internationale kuske i enspændsklassen. Og tiden 46-87. Og det er en finsk kusk, som jeg ikke kan udtale navnet på, som har start nummer 14 i forhandling nummer 1. Så har vi Wendy Johansen fra Norge, forhandling nummer 6, den anden sidste forhandling. Og nu er vi ved slut her på dossierlisten. Vi kører med Frederiksborg-hest, Sandrum, der er 13 år gammel, og født på Roskilde Tekniske Skole. Siger tiden. Og 46-97, det er også en bedre tid. Så har vi finsk kusk i gymnasiet nummer 14, her i bænden nummer 6.
og 47 sekunder og 52 hundrede. Og det er Talvike Järvinen fra Finland. Jeg håber, I kunne høre, hvad speakeren sagde, og hvad publikum her bagved mig siger, for jeg kan nemlig ikke udtale det. Time was 49.08 seconds.